I går fik John ingenting at spise. I aften går han sulten i seng igen. Den skæbne deler han med alt for mange andre børn. Johns mave er udspilet af sult. Han er bare 2 år gammel, og hele hans krop skriger efter mad. Kræfterne slipper op. John har desperat brug for hjælp, og den skal komme hurtigt. Alt for mange børn sulter i dag, og alt for mange vil dø af sult i morgen. Det er meningsløst, og det må stoppe nu. Du kan hjælpe Red Barnet med at redde liv. Støt nu på redbarnet.dk. For bare 50 kroner om måneden kan du gøre en forskel. Du kan give sund og nærende nødhjælp, som redder sultne børns liv. Du kan give dem sundhedstjek, før de bliver syge. Og du kan støtte de lokale samfund, så de selv kan dyrke den mad, de behøver. Så enkelt kan du redde liv nu. Og sådan kan du forandre liv i morgen. Støt nu på redbarnet.dk og giv 50 kroner om måneden. Alt for mange børn som John går sultne i seng i dag. Med din hjælp kan de få mad i morgen.